Velkommen indenfor på de 225 kvadratmeter bolig og 128 kvadratmeter kælder. Der er 5 store værelser. Der er stor stue. Der er et køkkenalrum. Der er 2 badeværelser. Kort sagt, har masser af plads. Nu fik jeg vist nævnt masser af plads. Så lad os starte her i køkkenet, hvor der vitterlig er masser af den. God plads til at konkurrere i, god arbejdshøjde, masser af skuffer. Og så er der det her pragtfulde spisearrangement, hvor man kan have et stort bord stående, og hvor man kan have det slået ud både til hverdag og til fest. Så der er muligheder for at have stor familie på besøg, venner på besøg, og skulle man under tid få lyst til bare at sidde og filosofere lidt, så har man også mulighed for at vende sig rundt og kigge ud af vinduet og lade sig betage den fantastiske udsigt. Og fra køkkenet er der så direkte adgang til opholdsstue. Og fra opholdsstuen er der så også direkte adgang ud til terrassen. Og nu mens vi er udenfor, jamen, så er der selvfølgelig også nogle hyggekrog herude. Der er terrassen direkte fra stuen. Og derudover så har man plantet, det ved jeg faktisk ikke om det hedder, men det tænker jeg det gør. Der har man plantet den her vinranke. De 128 kvadratmeter kælder består af den her gildestue. Derudover er der 2 disponible rum herinde. Der er et stort værksted, og så er der fyrrum ved ejendommens pillefyr er installeret. Og ejendommens bryggers er også placeret her i kælderen. Så endte vi så her på første sal på skolebakken nummer 6. En første sal med 3 store værelser og stort badeværelse. Vejen rundt på ejendommen har jeg sikkert et par gange fået sagt noget med beliggenhed. Jeg har også sagt masser af plads, og jeg har formodentlig også nævnt fantastisk. Ejendommen er meget rummelig, og det til trods er den også super hyggelig. En ejendom, som kan rumme den store familie, som også kan rumme dine, mine og vores børn. 3 etager, kælderstue, første sal, omkring 360 kvadratmeter under tag, en imponerende udsigt, kort sagt et besøg værd. Så har du lyst til at se nærmere på ejendommen, og det skylder du dig, så giv mig et kald. Jeg håber, vi ses.